verden, som man ikke kan forstå. Og mange ting, man sikkert aldrig finder svaret på. Vi har spurgt os selv så længe, hvad det er, der foregår. Og Danmarks rige grundlov fået et tillæg, hvor der står. Vi skal ud, vi skal rejse, vi skal væk mindst 14 dage. For ferie i Danmark vil ingen mennesker have. Der er maskiner til Mallorca, der er bus til Rom og Wien. Og krydstogt til Rhodos, ekspresstog til Berlin. Tag blot afsted, ja, rejs i fred. Det er sikkert, vi rejser aldrig med. Som mens alle rejste væk fra nord, syd og øst og vest, bliver vi her i Danmark, for hjemme er bedst. Mange siger, det er for dyrt at holde ferie hos os selv. Med omsen og med momsen, men jeg siger alligevel. Hvad er rejer stigt i olie på en røget sild af nej? Og hvad er vel spaghetti mod en herlig flæskesteg? Vi har brugt en masse penge her i ferien, det er sandt. Men hvorfor skulle vi rejse, når vi er bedre vant? Hvis nogen spørger os næste år, er sagen ganske klar. Vi ved da, hvad vi vil, så derfor lyder vores svar. Tag blot afsted, ja, rejs i fred. Det er sikkert, vi rejser aldrig med. Tag på ferie, hvor I vil, i nord, syd og øst og vest. Men vi bliver i Danmark, for hjemme er bedst. Tag blot afsted, ja, rejs i fred. Det er sikkert, vi rejser aldrig med. Tag på ferie, hvor I vil, i nord, syd og øst og vest. Men vi bliver i Danmark, for hjemme er bedst.